Hvad så sammen? Velkommen til dagens stream. Er vi klar til den verdenssensationelle Verity Puck streamer? League of Legends streamer Jackstyle går ind og spiller FIFA i dag. Hvad så? Og her pack-åbning. Jeg har vist 5.000 FIFA-points og sådan noget der. Ronaldo Walkout kalder det mærke det. Hvad er oddsene for, at det sker? PlayStation-controller i boks. Det er fordi, jeg har fået den her controller for sådan et halvt år siden. Den er helt støvet om på, hvis man kan se det. Så jeg har bare aldrig fået pakket den ud. Men spørgsmålet er, skal vi bruge den her? Eller skal jeg bruge den her? Så snakker vi, chat. Så snakker vi. Hvad hedder det? Chat, jeg er fucking forvirret, fordi jeg har... Okay, prøv at se her. Jeg har det her FIFA. Jeg har det her FIFA. Jeg har det her FIFA. Jeg har tre FIFA'er. Og det er fordi, hvis jeg åbner den her version her... Når jeg skal ikke engang vælge sprog her på. Men det er fucking forvirrende, fordi... Spiller I FIFA på dansk, eller hvad gør I, chat? Eller på engelsk? Spiller man ikke på engelsk? Men jeg aner ikke, hvad forskellen er på de her. Jeg har tre versioner af FIFA 22. Hvad er det, der foregår? Men lad mig... Altså, spiller andre streamere også PlayStation 4-versionen af FIFA 22, eller hvad? De spiller bangers i FIFA. Select outfit. Yo! Jeg tror ikke, jeg spiller man Sims. Jeg er shorts på hele året rundt. Man så ikke de der cutscenes på PlayStation 4-versionen. Gør man ikke det? Hvorfor er det, vi står midt inde i Paris? Hvad er det her? Den er det der med, når gode spil, de tilføjer alt muligt lort, der ikke er nødvendigt. Hvad fanden laver du? Altså, er vi enige om det her, det er sådan ens støttehold, eller hvad? Shololo. AKF, mand. Sku da OB, mand. Skal du da altid med et team, eller hvad? Det ved jeg ikke. I don't know. Fysi starter pack. Hvad skal vi tage til at? England eller Frankrig skal folk. Tag Frankrig. England, dem havde vi. Alright, it's not the strongest squad, but there are some building blocks. This club will really benefit from your arrival. Take a minute to see who's here, and when you're ready, press advance. Man kan donere til det. Det kan man det. Det er ikke chat, jeg har lige downloadet FIFA i dag. Jeg er lige til på PlayStation i et halvt år. Jeg føler ikke, der er så god chemistry. Stabil hold, ja, ikke? Så vi kan en fransk goalkeeper ned i stedet for. Når man skal bytte om på dem her. Prøv at sætte angriber som 45 rated op i stedet for... Jamen, ham her. Men jeg har da ikke nogen ære. Jamen, jo, så har jeg ham der. Your first job will be to sign a lone player and improve one position. Skal vi lige en player? Player to replace with a new signed lonee. De her to. Nu skal jeg vælge en, jeg skal replace. Men hvilken spiller skal vi låne, chat? Taxi FIFA, jeg fatter ingenting. Jeg må lige bære over med mig. RM, ham derovre. Jeg er væk med polakkerne, ikke? Hvem tager man? Jeg kan ikke se den femte. Det er Among Us, det der. Er det ikke, fordi jeg bare lige skal gøre sådan her? Tag nummer to. Gnabi. Well, that'll definitely help. Lone players join your club for a set number of games before they leave. Hopefully, they'll help you win a few games on the way. For your first few matches, you'll need some kits. Choose from these for now. You can get a fresh look later as you find new kits in the game. Oi, bruv. The fans will want to cheer you on, but you need to give them a badge to stand for. Choose one of these and let's get into the game. Fuck, er det for nogle Huawei-klubber det her? Chelsea. Well, that was easy. The next part's up to you. Get out on the pitch. Jeg har ikke spillet FIFA, hvad sker der? Jeg skal bare prøve sådan noget nyt for tiden. Vildt at kalde Chelsea for Huawei. Det er det, der var mindst Huawei i hvert fald. Du er fandme manden, hvad så? Du er nødt til glory. Når man syger Jax fischer, så bare vejen frem. Uha, chat. Nu sætter jeg godt nok standarden højt, vil jeg sige. Jeg glæder mig også til det her. Jeg kan godt mærke, at der er rigtig mange FIFA-nørder herinde, der sådan sidder og forventer det vilde. FIFA og League of Legends. Jeg har prøvet League of Legends går, nu er det FIFA i dag. Fyrer du en masse penge i pakker? I don't know. Det kan man tage på firmakortet, kan man ikke det, chat? Hvis du vinder, så er jeg ude. Of course. Man kan legit forvente 0 af FIFA. Hallo, jeg vil sige, i går, da vi spillede League, mig og Sønder. Jeg fik nogenlunde forståelse af, hvad fanden det gik ud på, og hvad fanden... Altså, det gik op for mig, der var forskellige karakterer, der gjorde alt muligt andet, og jeg spillede en anden, der havde en tank i går. If you want an overview of what to do next, select Learn and Upgrade, where you can complete objectives to earn rewards and upgrade your squad. Let's go, chat. Jeg er rank 1. Rewards. Not sure what to do next? Check out objectives to earn rewards while exploring more of Ultimate Team. Er det her gratis pakker, eller hvad? Hvorfor har jeg fået en, der hedder Ginger? Hvem tager man her? Kaka? Kakamel? Jeg har set, hvor man kan slå alt musik faktisk for til streamerhensyn. Ah, that sounds like poggers. Er ikke velkommen? Next generation console chat, by the way. Spiller PlayStation 5. Ja, altså det er min tredje controller. Har man noget at bruge så mange controller til nogensinde? Det er, hvis man skal spille 2v2 i FIFA, vel? Jamen, det er sur. Det er, når der smadrer de andre. Chat. Jeg er allerede ved at smadre det her på grund af lag, mand. Hold kæft. Hvad sker der? Når du spiller FIFA, så rører jeg dig bare på stykker normalt. Hvor er settings ind i det spil her? Men det her, det er PlS5 versionen jo. Har du stadig en ekstra PS5 liggende? Nej, jeg fik den solgt til Tasty. For hvor meget? 5.000.
Så det er retail-pris. Han spiller på PlayStation 3. Jo, OG-snakken. Tasty Cheese til 5 kroners pris. Ej, det var også imponerende, hvor langsomt det spil her det er. Altså, er det fordi, jeg har flere versioner af FIFA og sådan noget der? Fordi jeg har... Skal vi lige prøve at åbne den der? Altså, hvad skal du, hvis man åbner den? Jeg tror, jeg har installeret FIFA sådan 3 gange. Jeg må se her. I den her version, der er polski, der er engelsk, og så er der russisk. Og så er der tjekkisk, eller sådan noget, fandt det hedder. Men er det ikke bare bekræft kort? Altså, hvis man åbner de der pakker der, får man så ikke også lidt sådan... Nogenlunde spiller til et fornuftigt hold, 12 sjældne. Du pakker Mæle. My guy Mæle. Fernando! Jonas Mæle. Knap så godt. Ja, okay. Hvad er han for Squid Game? Okay. Altså, chat beta mig til at købe nogle lortepakker lige nu, eller hvad gør I? Det må være godt, det der. Kom nu! Er det godt, chat? Decent. Det må da være godt, det der. Jeg kan godt mærke, jeg kender ikke nogen af de spillere her, siden jeg spillede FIFA 14. Gomez er god. Og Jax, der ikke fatter en skid. Jeg fatter ikke noget. Nå. Men jeg tænker bare, at vi skal gemme alle spillerne engang, så vi kan nogenlunde bygge et eller andet hold, eller sælge nogen, vi sådan kan købe nogle andre spillere med. Er det god, den her. Så lad os købe en med dem, og så lad os købe nogle andre pakker. Og spiller til decent starterhold, ja, ikke? Jeg troede lige, det var Messi. Spiller han ikke i PSG? Jeg troede lige, det var Messi, det der. Spiller han ikke i PSG? Bro, fuck, det er hårdt debate, det der, man. Hårdt bait. Nå, spændende. 2,5 pakker spil. Jo, inform! Er det ikke en fucker, der hurtig ham der, man? Er det ikke inform, det der? Messias. Åh, oh, hvad skal... Hvorfor sådan han chat? Ah, ja. Det kan nok være at blive lidt intens, det der. Fuck, der er mange plebs, som ikke er her normalt, når du skal museres. Yep. 25k points, ham der. Tjek så FIFA, sysker. Fuck, det er en kejle til FIFA. Shut up! Hallo, er vi om, er det her sølvkort, eller det er sølvind... Nej, det må være bare normalt sølvkort, er det ikke det? Hvordan får jeg allerede dubletter? Altså, er Bale blevet gammel, fordi han var da god i FIFA 14 og FIFA 15? Hvorfor fanden er han kun 82? Bale er pis. Bro, han var 90 eller sådan noget i FIFA 14. Ham der, han anden sted, så skal også snikkes ud. Altså, Tjad, hvad for nogle ligaer og lande skal man gå efter? Fordi dengang jeg spillede FIFA, ikke? Det var 15-tiderne. FIFA 15. Der var det Bundesliga Sweathold, man kørte der. Men jeg ved ikke, om det er en ting mere. Hvad gør man med dem her? Er det bare Kviksel, eller sælger man dem på markedet? Hvad siger vi? Samle en pris? Ja, det er bare Kviksel, ser det ud til. For det er altid Kviksel. Det er altid A-hold med 82 maler på. Okay, skal man klassiske pakke, hvad det er? Prøv Smookie-pakken. Åh! Oh! Hey! Maga Eriksen, hvad så? Kom nu lidt! Kom nu lidt! Get in there! Huge, man! Er det ikke godt, det der? Kong Christian, man! Den fjerde! Jo, jeg har fået en, der er blind. Fyrkeri. Nå, er det sådan, man kan se, hvad man får, inden man køber den? Hvorfor kan man ikke også det med CS cases? Altså, er den ikke god, den pakke her? Lort. Det er kun 150 FIFA points, jo. Sol kan man nok fyre United-træner. Boom. Nå, kan man, er det sådan en gang i døgnet, eller hvad? Man får sådan en smoothie-pakke der. Du skal også have kontrakter og fitnesskort, som du også får i 7,5. Ja. Jamen, skal man så ikke bare åbne nogle guldpakker? Hvorfor vil I have 50k igen? Altså, er det fordi, de er sjove at åbne? Eller fordi, de er gode? Er det en kvinde? For bare et foster. Men er det ikke også godt nok at få alle de her spillere og spillerbehandlinger og alt muligt andet sjovt? Det føler jeg da, det er. Så er det Mikkel Juhl, stu og spiller. Så får I jeres viljechat. Oh my god. Mål. Chelsea. Men så ser det ud til, at vi får et engelsk hold. Gør det ikke det? Like det. Hvorfor får jeg dem der i hver pakke? Hvordan får jeg dem op igen? Jamen alle spillere laver en CBS-vis. Hvad er det? Han var god. Hvem? Jeg har gemt alle sammen gemt alle spillere. Altså jeg føler, at det er worth at købe dem her, i og med at man får de der ting, man skal bruge til spillerne. Gør det ikke det? Jeg skal kun have spillere. Gå ind og lave draft. Hvad er det? Jeg ser ikke som FIFA 15, det her. Så er Bale bare blevet fucking ringe. Hvad sker der? Hvad fanden hedder den engelske liga? Premier League. Har vi ikke fået sygt mange Premier League-spillere? Hvor er det, man drafter henne? Hvad er det, en draft gør? Er det der, hvor man får sådan nogle lånespillere, eller hvad?
Så jeg snakker til ham, som om man kender jeres FIFA-sprog. Det var da også ligesom, da jeg spillede LoL med Sønder i går, så er der en anden, der kommer ind og skriver, okay, det er godt nok også sygt, I smider hans Malfoy op i jungle, og så lader ham stå alene, eller noget helt fucked.